Altså, Carla, du kunne nu godt tage ligesom at lægge din type lidt om på lørdag. Skulle jeg lægge min type om, siger du? Var det måske ikke netop mit væsen? Jeg blandt andet i hvert fald. Du faldt for dengang i Prater. Jamen, det var måske ikke den slumrende overassistent, jeg vækkede den aften. Nu er det slet ikke Prater, der er tale om, men 28. lønningsklasse. Nå, og der duer jeg altså ikke. Må jeg måske spørge, hvordan vil du have mig for, at jeg kan rykke med op i 28. Sådan en, der står og arrangerer blomster. Ja, du ved, en af de her, der står ved havelågen med nyret hår og velkomstsmil. Hvordan vil du have, at jeg både skulle kunne stå nede i opgangen uden havelåg og så arrangere blomster heroppe i stuen? Kan du sige mig det? Nej, nu er det mig, der har ordet. Og med nyret hår, siger du. Mit hår, det sidder altid pænt, da du ved det. Og hvordan skal jeg kunne arrangere blomster, når jeg står lige midt i sovsen, som jeg jo altid plejer at stå i, når middagsgæsterne ankommer? Og hvor skal jeg overhovedet få de blomster fra? Kommer du måske hjem med noget?